Nå, men jeg kan da lige snakke lidt om den her taske her. Den er jo ret fantastisk. Dejlig at køre med, synes jeg. Det her det er selve rygsækken. Den der hedder R20. Det er jo så en 20 liters taske. Og jeg havde så den her US 5, som så sjovt nok er en 5 liters taske. Men det smarte med det her sæt, det er jo så, at med lidt møjerbesvær og lidt banden, så kan man få den sat fast sådan her på. Og grunden til, at jeg vil have den her på, det er indtaget, fordi at den her, den er ikke vandtæt. Den er, vandafvisende. Den her, den er 100% vandtæt. Så alt elektronik og skidt af mig, man ikke vil have bot, hvis man ryger ind i en tordenby. Det ved man jo aldrig her i Danmark. Så er den der guld værd. Og den her, den vil jo også holde tørt i noget tid. Men den kan man altså ikke være helt sikker på, at den holder tørt. Så den her er guld værd, når den først sidder på. Det tog mig lidt tid om at finde ud af, hvordan den skulle sættes på. Men nu sidder den der. Og jeg tror egentlig heller ikke, man behøver at tage den af, når det er. Fordi det der var sådan en lille rullepøls. Men man lukker op. Og det jeg egentlig har hernede i, det er sådan en det er egentlig en powerbank. Men det smarte ved den her, det er, at det også er en jump starter. Så den kan, hvis batteriet er fuldstændig dødt, eller den bare ikke har nok kræfter til at starte, så kan man sætte den her på, og så skulle den gerne kunne starte. Og det er bare sådan et rullesystem, hvor man bare ruller den, knipser i begge ender, og så er den fuldstændig vandsat. Hvad har vi ellers hernede i, som jeg lige kører rundt med? En rød sodavand. Og til powerbanken, eller jumper starteren, har jeg selvfølgelig også jumperkabler og et dækværktøj, som også er rart at altid have med. Og jeg ved sgu ikke, om den er vandsat, men den holder i hvert fald det meste fugt ude. Det er det, de skriver. Fordi hvis man har sådan en vandpose, så kan den godt lave noget kondensvand. Så at de ting her, de er sådan lidt beskyttet mod det. Så ikke verdens største taske. Der er også en lomme, stor lomme foran. Det er sådan set fint nok til mit forbrug. Jeg synes bare, at Kriegel laver rigtig gode produkter. Det er kvalitet, og den er rigtig lækker at køre med. Og simpelt, men genialt system, hvor man kan se, at de her prikker, de indikerer for det første, hvor stor og lille de her straps de er, men også, så de ikke er ujævne. Så kan man se, at der er lille fordelt af vægten. En dejlig taske.